The Voice 15. God aften, kære Mø. Velkommen i Tivoli. Tak skal du have. Tak. Så står med en glitrende disco-kugle, der nogen har skrevet The Voice med et eller andet glas-agtigt. Kan du lige beskrive, hvad det er for noget? Jamen, det er jo en fantastisk smuk pris, og det er jo vildt sejt at være årets trendsetter. Det synes jeg nærmest er den fedeste pris, faktisk. Når man sådan er årets trendsetter, hvad, ligger der sådan noget pres på dine skuldre, eller hvad? Nej, jeg synes bare, det er vildt dejligt. Jeg synes bare, det er et kæmpe kompliment, for jeg føler... Jeg føler jo bare, at jeg har været meget sådan mig selv i alt det her, sådan, så det er da vildt dejligt, at folk ligesom synes, at det er trendsetterprisværdigt. The Voice 15 sammen med SB12, Magasin og Pepsi Maxi.